Sponsering handler om passion, både for fans, udbydere og sponsorer. Men det handler også om at aktivere og få noget igen på engagementet i passionen. Ved for eksempel at bruge Facebook, YouTube, mobilen eller microsites til at aktivere, har du mulighed for at øge effekten af den tid og de penge, du bruger på sponsorater. Vi kalder det digital aktivering. Aktivering, der kan give dine målgrupper viden og underholdning om deres passion på en relevant måde. Men hvorfor aktivere digitalt? Det er egentlig meget enkelt. Det handler om dig og mig. Os, der står på stadion hver søndag. Os, der glæder os til sommerens musikfestivaler. Os, der engagerer os i den gode sag. Alle os, som har en passion. En passion, som vi følger, og som giver os oplevelser. Oplevelser, som vi deler og husker med venner, kolleger og familie. Det er den passion, vi skal aktivere digitalt. For hvorfor kun aktivere til den fysiske event? Til de få timer på stadion, eller de få dage på festivalpladsen? Forventningens glæde og passionen er der jo også før og efter. Digital aktivering giver en række nye muligheder for både sponsor og udbyder. Uanset om du arbejder med elite eller bredde, med sporten, kultur eller sociale sponsorater, det handler stadigvæk om os. Os, som ønsker at følge vores yndlingsbrand på Facebook, eller os, som ønsker at få den nyeste viden om vores fodboldklub direkte på mobilen. Ved at aktivere sponsorater digitalt, har du mulighed for at forlænge dialogen med dine målgrupper, og mulighed for at komme i dialog med endnu flere. Du kan aktivere og effektmåle på samme tid, og du gør det på målgruppens præmisser, når, hvor og hvordan de har lyst. Udgangspunktet for at opbygge og fastholde en stærk relation mellem målgruppen, sponsor og udbyder. Hos MEC Access er vi passionerede omkring vores arbejde med sponsering. Derfor vil vi gerne invitere dig indenfor på vores website www.mecaccess.dk til endnu mere viden og inspiration omkring digital aktivering af sponsorater.